Hej, jeg hedder Simone, og jeg er medstifter af EasyLeaf. Det er også mig, der har ansvaret for EasyLeaf-produktet og alle de funktionaliteter, som vi har og kommer til at have fremadrettet. Noget af det vigtigste for os her i EasyLeaf, det er, at det er nemt at gå til for de medarbejdere, der skal bruge det ude i virksomhederne. Så i dag vil jeg faktisk vise jer, hvor nemt det er for en far at varsle sit orlovsforløb gennem EasyLeaf. Så kig med! Dette er siden jeres medarbejdere lander på, når de påbegynder deres orlovsrejse med EasyLeaf. Her vil de blive mødt af både jeres virksomhedsnavn og logo, hvorefter de angiver, hvilken situation, der passer til lige præcis dem. I dette eksempel viser vi en far, som skal varsle sit kommende orlovsforløb. Det smarte ved EasyLeaf er, at medarbejderen ikke behøves at kende sine regler på forhånd. Løsningen kan nemlig genkende medarbejderen ud fra stamdata, og så kun vise de valg og regler, der er relevante for netop deres situation. Det eneste medarbejderen skal kende er naturligvis den forventede fødselsdato for sit kommende barn. Løsningen understøtter alle orlovstyper og ansættelsesforhold og tager højde for både anciennitetskrav og virksomhedsspecifikke regler, som vi sætter op i implementeringen. Medarbejderen guides herefter trin for trin gennem orlovsprocessen. Ved varsling af orlovsforløb kan medarbejderen nøjes med at fortælle, hvad der forventes at afholdes inden for de første 10 uger efter barnets fødsel, jævnfør barselslovens regler. Når varslingen er afsendt, bliver leder og administrationen automatisk notificeret, og det korrekte datagrundlag er etableret, klar til næste skridt i forløbet. Når den forventede fødselsdato er oprindet, så bliver medarbejderen automatisk påmindet om at give besked om sit fulde orlovsforløb. Det betyder, at hverken medarbejder, leder eller HR skal jagte oplysningerne eller tolke regler selv. Alt sker et sted, og alt sker rigtigt fra start, hver gang. Jeg håber, at du er blevet nysgerrig på, hvordan EasyLeaf kunne fungere i jeres virksomhed. Så ræk endelig ud til os, og så kommer vi gerne ud og viser, hvordan EasyLeaf kunne fungere med præcis jeres orlovsregler og for jeres medarbejdere.